Og nu har han faktisk en video brukere, Brander, og han faktisk bare gjort 2 videoer, så er det da. Brandur og Rakul, de er drakler med syster, og at det er Brandur, et eller film. Men Rakul eisen i bjør i munnen. Rakul eisen i bjør i munnen. Men han var ikke med. Hun er bra. Hun er 2 videoer til mig. Einen til mig. Hvad fanden vi? Altså, hvad fanden du? Du har ikke spurgt, og så får du flænde. Cool, culture. Ja, gør noget først. Ja, og... Det var alt for det. Vi har sådan her 4. Så. Men, det var alt for det. Nej. Hvad er dig? Hæ? Oppe. Du står jo bare. Okay, kom her over, Arthur. Okay, men... Det er alt for det. Nu skal vi få en stjerne nu. Jo. Og kom. Bye. Bye. Så skal vi spørge færre. Og jeg kommer over på chokolade der, Arthur. Okay. Kom der. Okay, men det... Det er det nu. Vi dropper op af tak for jeres nær, så vi kører det bare nu. Og hvis det er nærkere som vil video eller arbejde sammen med Jakob, vil vi i næste video. Et eller andet inspiration, skulle vi med skifte video. Til at jeg var faktisk ikke, at jeg skal finde på. Så vi med skal et eller andet som der er den. Men skal subscribe. Og ja, og hvis det er nærkere som vil video eller arbejde med Jakob, så ring hetta nummeret. Et eller andet her nummeret. Et eller andet bære sen. Hesebære nummer. Ja, og hatt var til å være fyrir det ikke bare igjen til at jeg skal lykke å vise til gå. Det er svitt. Og nei, er ikke video som heter det? Ja, jeg vil vise til gå det. Nej, Dagsens video. Ja, og takk kommer her. Hatt var jeg legger deg YouTube. Hatt var jeg legger deg YouTube. Hatt var jeg legger deg YouTube.